og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en video, hvor jeg har brug for jeres hjælp derude. Jeg har lige lavet en ny Instagram-konto, og den hedder Travel by Mor. Det kommer lige til at stå hernede, men jeg viser jer også lige, hvordan I kommer ind på den. Men jeg står og i alle, hvis jeg har set min kanal, som jeg sikkert har i lang tid, står min kanal, så ved, burde man vide, at jeg har en kæmpe interesse inden for at rejse, og det vil jeg gerne altså prøve at se, om jeg kan få derfor for den her Instagram-bruger til at nå ud med en masse rejsebilleder, som der kan blive populære og muligvis også hjælpe andre med at finde nogle rigtig flotte viewpoints. Og desuden, så vil jeg altid, hvis der er nogen, der har lyst til det, så kan man altid få fototips eller noget derhen af. Jeg vil derfor bruge min YouTube-kanal i dag her til både at faktisk prøve at se, om jeg får delt min bruger på Instagram. Men ikke også mest, husk at I også gerne, meget gerne må dele den her YouTube-kanal, fordi jeg prøver hele tiden at lave noget nyt, og jeg prøver, vil gerne lave noget content, som I gerne kan lide, men samtidig som jeg også selv vil gerne godt kan lide at bruge tid på. Så hvis I gerne vil have, at vi fortsætter med at lave sådan noget her content, så siger I bare til. Og så håber jeg på, at jeg stadig kan lave det, I stadig synes, det jeg laver faktisk er okay. Og det kan godt være, at jeg har lagt mærke til, at det ikke altid er det bedste, og men jeg ved, at der er mange ting, hvor I godt kan lide det, og derfor synes jeg også, at jeg stadig selvfølgelig skal fortsætte. Og det er også derfor, jeg har valgt at fortsætte i dag. Selvom jeg har haft nogle tvivl for det, men der ikke rigtig været noget tvivl om det, når man så har tænkt over det. Men den her video var mest bare til at hjælpe jer, fordi jeg har min dejlige kamera her. Og ikke mindst også det, jeg bruger på at filme på lige. Og det er sådan, altså jeg vil bruge den her video til at bede om hjælp til at få den her bruger fremmed ud i verden. Fordi ja, som I kan se her, så det første er selvfølgelig at gå ind enten på din computer eller på telefonen og så at finde appen Instagram frem. Dernæst skal I så prøve at se, om I kan finde den her, hvad skal man sige, den her profil, som så hedder Travel by Mor. Og mor, og nu vil jeg så bagefter det her lige vise jer noget video, jeg har fået her i løbet af min gåtur, jeg gik her forleden dag, da jeg var ude at gå i går. Der fik jeg noget rigtig flot video, synes jeg selv, og så har jeg selv lige prøvet at klippe noget af det sammen. Så det var bare lige min tanke. Så det var bare lige det, inden jeg slutter af her. Så vil jeg sige, husk at give den her kanal et like, hvis du ikke har gjort det endnu. Eller husk at give den her video et like. Husk at give den her kanal et subscribe, hvis du heller ikke har gjort det endnu. Og så ses vi bare til den næste video.